Jeg hedder Nadia. Jeg går på Sydskolen afdeling Asnæs, og jeg har lavet en GeoKids maske. Det er ikke giftigt. Man bruger enebær i. Jeg burde tage det der øl, men det gik fandme dårligt. Og så skal vi hjem. Ja. Hvor lang tid tog du, at cykle ud? Ej, nu kom jeg til at lære hul i mit øje.